Hej og velkommen til den halvskaldede kok på DK4. Jeg hedder Henning, og det her det er min slagtersvend, Svend. Svend, hvad er det, vi skal kigge på i dag? Katte. Nej. Ænder. Nej. Så er det suppe. Ja, men hvilken suppe? Tomatsuppe. Nej, det er ikke tomatsuppe. Det er suppe med om alle naturens gåder. Ja. Ja, som vi kan se, så har vi været ude og sørget for en masse godt udstyr, fordi vi vidste, at de skulle være i tv i aften. Ja, ja. Så skal vi ikke bruge den mere. Svend? Ja? Hvor har du gjort af alle ingredienserne? Ingredienserne? Ja, ingredienserne, du er dem, man prøver i suppen. Jeg skulle ikke skaffe nogen. Jo, du skulle. Nej, I skulle ikke. Jo. Nej. Jo. Ej! Ud og finde ingredienserne nu. Men Svend har finder ingredienserne, der er vi en lille reklamepause. Nej, var det nogle gode reklamer? Nej, det var sikkert ikke. Sikkert noget lort. Nå, men Svend hører ikke komme tilbage med ingredienserne. Så. Nå, der kommer han jo. Det er flot, Svend. Ja, ja. Som I kan se, så har de et ret stort udvalg af forskellige varianter. Ja, det er nemlig præcisely, hvad vi har. Ja. Efter Svend han er lærling, så synes jeg, at han skal skrælle løget. Yeah! Ja, og så kigger jeg bare på, om han gør det rigtigt. Nej, det er helt forkert. Hvad skal jeg gøre? Snit løg, til du græder. Og det er præcis sådan, man skal løg børn i Amsterdam. Hej, bombetrussel! Jeg vil redde en lille kylling! Hjælp, min baby brænder! Nå, ja, men Henning er skrevet for nu. Men ja, det var et lille nødstilfælde, men jeg holder bare videre. Det er jeg sikker på, at Henning vil have. Så er tilbage. Kyllingen, den døde så selvfølgeligvis. Men, altså, jeg må sige, at der kom nogle kinesiske munke med gammeldrukkerkøb med. Det skulle da genialt fundet på, mand. Ja, mand. Det er godt. Ja. Så går du bare i gang med at skære guleroden også. Nej, Henning. Det er ikke kun noget, man gør i fritiden. Nej, Henning. Ja, det var måske en hurtig brødder. Ja, så vi kan se, så er Svend meget god. Jeg kalder ham kun Henning, når ja. Ad! Jeg fik ikke set gulerod i hovedet. Ja, det var ikke så godt, men så ja. Så går du bare i gang med madlavning. Okay. Hvor mange vinduer er det, vi skal bruge, Svend? 7. Det er nemlig rigtigt. En helt. Ja. Så tager man noget salt. Og noget pepper. Ja. Og så noget specialsalt, vi har fået. Ja, fra Mols. Det tager man lige lidt af. Jepsen. Godt. Og så er det meget vigtigt, at der kommer vitaminer i for de små børn. Ellers så dør de. 3 af dem. Ja. Og så den hemmelige ingrediens, som vi ikke afslører for jer i programmet, men som gør den helt subtil, det er Svend nu til selv. Ja. Sådan der. Nej, den der.
Det kunne du bare have sagt, Henning. Eller det er bare sjovt. Au. Ja. Så rører vi lidt rundt i det. Prøv at se, hvor lækkert det ser ud. Det gør. Så skal den bare bage i ovnen i 40 dage på 220 grader. Og så har du en cremesuppe. Som alle andre, så har vi snydt lidt hjemmefra. Vi har lavet suppen, og når den er færdig, kommer den nogenlunde. Ja, der skal lidt peber i til at se sådan her ud. Som man kan se, der er på løg og bark. Svend, hvad er det her? Tak. Natur. Det er ikke den suppe, vi lavede. Den suppe, jeg lavede. Nej. Jo! Nej. Jo! Du har selv spist suppen. Og så har du bare puttet sådan noget lort heri. Er det rigtigt? Hva? Nej! Nå. Svend har ødelagt hele programmet, så Svend han er død. Nå. Men på gensyn i den halvskallede kok på DK4.